Mit navn er Slavko Mladinic. Jeg bor i København, nordvest. Jeg kommer fra tidligere Jugoslavien, Montenegro, og bor i Danmark i 30 år. Jeg arbejder som lærerforvalter i en firma, som hedder Sien Reinhardt i Bellerup. Og jeg hedder Erik Engelsted, jeg er 68 år, og jeg er folkepensionist. Jeg er uddannet sælger, men de sidste 20 år har jeg arbejdet ude i Københavns Lufthavn som high-dollar-chauffør. Slavko og mig, vi er blevet rigtig gode venner. Vi har boet samme opgang i snart 10 år, og det er næsten familie. Ja, sådan, når jeg skulle genere en eller anden i går, så går jeg lige op til min nabo, og vi har det rigtig godt, og vi hygger os og snakker godt sammen, og han er der som ligesom en del af vores familie. Når vi har brug for noget hjælp eller noget, så han er der. Ja, jeg kommer jo ned til Slavkos familie, og der er mad og drikke altid, og vi er ude og hygger sammen. Vi går i byen, og vi har været ude at bowle, og vi går nogle ture. Slavko, han synes, at jeg skal tabe mig lidt og sådan noget. Og mine interesser, det er sportsdans og billøb og sådan noget. Og så vil jeg så sige, at man siger, hvad er en fordel ved Slavko er altid hjælpsom, og det er lige meget, hvad man skal gøre. Så kommer han springende, simpelthen så ikke kan klare sig. Og hans ulempe, det er, at han prøver altid at få mig til at drikke slivovis, men det er altså være en kloakkrans. Hvis vi vinder 2 millioner i hvert fald, så skal vi giver sådan en beløb til kræftens bekæmpelse eller børne på søgeafdeling på Rigshospitalet. En del af den, og så er der en ny køkken. Og så lever vi livet fortsat. Ja, så lever vi livet fortsat.